Hej. Kåre er et landbrug, som mine bedsteforældre havde det i 20'erne og 30'erne. Og det har vi, fordi vi bekymrer os om dyrevelfærd og beskyttelse af vores jord. Med andre ord, vi bekymrer os om den jord, der skal brødføde os. Der er intet naturfolk, der ikke giver tilbage til naturen, når de modtager noget fra den. Vi giver mineraler tilbage til jorden i form af vulkansk stenmel. Det nyder alle vores grøntsager og planter godt af, og dermed også vores dyr. Vi komposterer alt, hvad der kan komposteres. Dyremøg, grene, halm, grøntsagsaffald osv. på en meget speciel måde. Derfor har vi et meget rigt dyreliv i jorden på vores marker. Vores dyr er gamle racer og er små dyr. De går ud hele året og har masser af plads med mulighed for at søge ind i læ, hvis de har behov for det. Vi kastrerer, halekuperer ikke. De får et så naturligt foder, som det nu er muligt, og derfor så vokser de meget langsomt. Her hos os kan du få kød fra dyr, der har haft et godt liv. Her er nogle eksempler på nogle af vores udskæringer. Der er højreskeletter, T-bones, ribeyes, entrecôter, engelske bøf, wienersnitler, bovstik uden ben, culotter, kuvetter, mørbre osv. Jeg håber, at jeg ser dig i vores gårdbutik. Ha' en god dag.